Godmorgen. Så er det altså i dag, at vi er færdige med at være med Dansk Studiecenter og skal videre selv til Fiji. Det er lidt ærgerligt, men jeg glæder mig også til nede i varmen. Og så er der 30 grader nede, så det er bare super lækker. Det var de, jeg skaffede med hjem fra byen i går. Der er nogle videoer, jeg skal gøre det, sagde jeg. Hej! You got security, nice and easy. Thank you. See ya. 2,5 timer stop nu. Så er det bare ledet her. En time. Skal vi flyve? Så er 4 timer til Fiji. Så det kan vi lige snakke om, at de står og spiller guitar, eller ikke? Godmorgen. I dag skal vi til Mantua Island, og Laura har sat ud. Hun har sat på sin iPad, men hun har ikke indstillet tiden til Fiji time. Så klokken er 5:30 her. Vi skal være nede 6:30, men det tager vi med. Man går ikke for sent, kan man sige. Det er fandme sjovt. Det er så varmt, at jeg føler sig helt klistret. Og solen skinner ikke engang på en måde. Det er nemlig. Det er første gang i halvår, det er bare. Så er vi ankommet. Det er vores lille hus. Der er en seng. Og en blæser. Og en lille havudsigt. So far so good. Cold showers. Så har de forklaret det første bad på en ø,
Og det er altså cold shower, så det er ikke noget man bruger lang tid på. Nu skal jeg tage og læse en lille smule noget dykkercertifikat, og så skal jeg bare ud og spise, og så tror jeg, jeg skal læse noget mere dykkercertifikat eller noget. Er det meget, tror man? Ja, tror jeg. Jeg ved, man kan høre det. Man kan da ikke se meget. Det er madtrumlet, eller? Det betyder, at vi skal have noget mad.